Halløjse derude. Så er sommerferien skulle slut for de fleste. Jeg kan lige så godt løfte sløret for, at jeg har haft 4 ture i streg, som har været helt fabelagtige. Og derfor så håber jeg også, at I har lyst til at gå ind og abonnere på min kanal. Rigtig mange ser med, og det er sindssygt fedt, men der er også rigtig mange, som bare ser med uden at abonnere. Så det vil jeg sætte kæmpe pris på. De næste 4 ture, der kommer, de er altså optaget 4 ture i streg fra den samme kystlinje i landet. Og der er rigtig, rigtig flotte fisk imellem. Der er nogle stykker over 60, der er en ny pære til min fiskemakker under et skybrud, og jeg mister også en rigtig god fisk. Så de kommende uger bliver fyldt med fede videoer, så jeg håber, I vil abonnere og se med. I får lige et par teaser fra de kommende ture her. Der er nogle bandeord imellem, men sådan går det, når adrenalin pumper, og man har en god fisk på krogen. Men glæder jeg til at se med. En rigtig god fisk her. Ui. Nu skal Malle lige komme herover med nettet. Lyset er. Nej. God, den der krælle. Fuck, den er god krælle. Kom nu. Oj, det er en PR. Den er 55 eller sådan noget. Kom nu, krælle, mand. Det er den vigtigste netning, jeg nogensinde har lavet det her. Jeg tænker, at jeg lægger en lille kast ud her. Ja. Det er fint, det der sker lige nu. Nej, en flot hale, jeg så derude. Der er der. Og det er slut 50 eller sådan noget. Pas på, der ikke rammer sten. Den er det sten nu. Jamen, den løber bare. Sådan der. Shit, den er stærk. Fuck. Okay, shit, den er vild, den der.